I Danmark er hvert 8. barn et reagensglasbarn. I 2022 var 10% af de børn, der blev født, reagensglasbarn. Siden 2021 er fertiliteten i samfundet faldet markant, som vi kan se på grafen. Selvom man før har set en nedsat fertilitet i løbet af årene, så ligger fertiliteten på sit laveste siden 1983. Hvis man har under 40 millioner sædceller per milliliter, så er chancen for en graviditet faldende. Hvis man har under 5 millioner, er der tale om et alvorligt problem, og under 1 million er det vanskeligt at opnå en naturlig graviditet. Ønsket om at få børn er der stadig, og man har heldigvis også udviklet en række behandlingsmetoder, som kan hjælpe par med nedsat fertilitet med at få de ønskede børn. Insemination er en behandlingsmetode, hvor manden afleverer en sædprøve, som bliver vurderet ud fra antal, udseende og bevægelighed. Derefter renser man sædceller ved at fjerne sædvæsken og sortere de dårlige sædceller væk. Ved insemineringen sprøjter man sæden op i livmoderen gennem en tynd plastikrør gennem livmoderhalskanalen. Insemination i livmoderen betyder, at flere sædceller når ud i æggelederne, hvor befrugtningen kan ske. IVF-behandlingen, som også bliver kaldet befrugtning uden for kroppen, starter ved, at kvinden tager en masse hormonbehandlinger for at optimere fertiliteten. Så foregår en ægudtagning, og man opfølger med en sædprøve for enten en partner eller en donor. Herefter kombinerer man ægget og sæden, enten via en IVF eller via en ICSI. Så er der det, der hedder en ægoplægning, hvor man lægger det befrugtede æg op i livmoderen. Så venter man 2 uger, og så kan man tage en graviditetstest. ICSI, også kaldet mikroinsemination, foregår på samme måde som IVF-behandling. Der sprøjtes med hormonbehandlinger og tages æg ud på nøje planlagte tidspunkter i forhold til ægløsning. Behandlingen med ICSI adskiller sig fra IVF, da man for en sædprøve tager en enkelt sædcelle, hvor der er en lille nål, som sidder og holder fast i ægget, og hvor man derefter sprøjter en sædcelle ind i ægget. Det sidste trin er derfor ægoplægning.